Så fik jeg strikket hen over alle mine nyopsamlede masker her fra indersiden. Og nu kan vi faktisk allerede begynde at fornemme, at vi har 2 lag oven på hinanden. Det er altså vores kryds, vi er ved at etablere her. Og det er på tide, at jeg vender arbejdet om. Så det her, jeg lige har strikket, det er faktisk det, som er anden pind i opskriften. Nu sidder hele mit arbejde på en pind. Og det, der er sjovt ved Ummer, det er, at vi strikker rundt i en spiral, men i virkeligheden så strikker vi jo kun frem og tilbage på arbejdet. Og det kan lige være lidt lidt svært at overskue i starten, fordi at man måske synes, det ser lidt mystisk ud, når man sidder med arbejdet på den her måde. Og det kan jeg egentlig godt forstå, når det sidder på en pind. Og det er også derfor, jeg i opskriften anbefaler, at man tager en ny pind, af den man rammer strikkefastheden på, når man skal til at strikke tilbage. Fordi at man på den måde får en bedre overskuelighed over ens masker, og man lidt hurtigere fornemmer, hvordan er konstruktionen egentlig. Fordi vi kan faktisk kun komme frem og tilbage på arbejdet nu, i stedet for rundt. Så vi har etableret krydset her. Vi har stadig vores skuldermasker siddende herude i siderne. Og det er dem, vi kommer til at møde undervejs, når vi strikker frem og tilbage, og der skal tages ud omkring på samtlige pinde. Det er også nu i opskriften, at vi allerede begynder at skulle lave vendepinde. Hvilket betyder, at nu her, når jeg strikker min første pind fra vrangsiden, så skal jeg hele vejen om til, at jeg kan komme længere. 10 masker, før jeg kan komme videre faktisk, og så er det der, jeg skal vende. Men samtidig skal jeg huske, at jeg skal tage ud omkring mine skuldermasker. Så det vil jeg faktisk gøre nu. Jeg vil lige vise, at jeg tager en ny pind her og sætter den til. Og det er faktisk fordi, at jeg synes, det er nemmere at tage en ny pind, fordi ellers så skulle vi sidde og trække den her pind og have den helt herop. Og så er det faktisk rigtig besværligt, både at strikke, men også at ramme strikkefastheden. Så jeg anbefaler klart, at man tager en ny pind, eller sørger for at have en meget, meget lang wire til arbejdet. Så jeg strikker min kantmaske her, og så strikker jeg sådan set bare ret hen over alle mine masker, indtil jeg når til mine maskemarkører, hvor jeg skal tage ud til mine skuldre. Så det vil jeg lige gøre, og så vil jeg vise, når jeg når frem til mit andet forstykke og har 10 masker tilbage på pinden og skal til at vende. Så er jeg ved at være ved vejs ende, så at sige, eller der er i hvert fald 10 masker tilbage på arbejdet, før jeg kan komme længere, og man kan virkelig fornemme den her spiral nu, hvor det var hernede, vi startede, og nu er vi helt heromme. Og jeg har været forbi skulderribberne og har taget masker ud. Og nu vender jeg simpelthen mit arbejde, fordi nu skal vi lave vores vendemaske. Og det gør vi med German Short Rows. Så fra nu af, mens vi laver vendepinde, så kommer vi aldrig helt ud til kantmaskerne. Så hvis man har besluttet at strikke med 2 pinde, så er man altså tvunget til det fortsat, i hvert fald indtil, at man er færdig med sin vendepinde. Og det er sådan set fint nok, fordi det giver den her luft i arbejdet, at man ligesom har lidt overskuelighed omkring maskerne. Og det giver også det her overblik, synes jeg, over at man kan se spiraleffekten blive til, hvilket er en ret sjov ting, når man sidder og strikker. Så nu vil jeg lige vise min German Short Row her. Jeg løfter den af, trækker garnet om, og jeg trækker det virkelig stramt ned, fordi det giver den pæneste maske. Og for nogen kan det være en rigtig god ting lige at sætte en maskemarkør, så man kan huske, hvor man vendte, hvis man ikke kan kende German Short Row masken her. Den kan godt være lidt dum, når man skal strikke den på et tidspunkt. Den får ligesom sådan 2 ben. Og nogle gange kan man godt tage sig selv i at komme til at kunne strikke det ene ben. Så måske man skal sætte en markør, hvis man ikke lige kan huske det, fordi næste gang vi skal vende, så skal vi vende et andet sted, hvor vi tager udgangspunkt i første vending. Men nu er jeg faktisk tilbage på retsiden og skal strikke hele vejen tilbage herom til, indtil jeg har 10 masker tilbage, for jeg skal vende igen. Samtidig skal jeg huske, at jeg stadigvæk tager ud omkring mine skuldersegmenter her, fordi vi tager ud på alle pinde. Så nu vil jeg strikke tilbage, og så vil jeg vende ud på det andet forstykke, og sådan er devisen hele vejen igennem, indtil vi er færdige med at vende. Så er det først, når vi er færdige med at vende, at vi kommer ud og strikker kantmasker igen, samtidig med at vi laver vores skuldermasker. Så
er jeg ved at være tilbage her på mit inderste forstykke. Der er 10 masker tilbage på pinden, hvilket betyder, at jeg skal vende mit arbejde og vende nu. Og jeg vil egentlig vise det her, fordi at nu kan man virkelig se den her effekt, vores krydseffekt, at maskerne her ligger oven på hinanden. Og jeg synes netop, at det er det her med, at der er 2 pinde i arbejdet, der gør det muligt. Prøv lige at se, om jeg kan vise det lidt mere her. Og det er det, der gør Uma så sjov. Jeg har igen taget ud omkring mine skuldermasker her, som opskriften foreskriver, for det gør vi jo både fra ret og vrangsiden. Og det bliver vi jo faktisk ved med hele vejen igennem. Også når vi er færdige med vendepindene på et tidspunkt. Men det er ligesom for at vise her, hvordan det ser ud. Hvad der sker, når man lige har nået nogle pinde frem. Man kan ret tydeligt se det. For eksempel herude på det her stykke, og det er her, jeg vendte. Så at vi får en konstruktion, hvor at Uma er en lille smule længere, både på ryggen, men også sådan herude på forstykkerne. Det giver bare et rigtig flot fald, når vi skal til at gå med den her Uma-kappe på et tidspunkt. Jeg vender lige mit arbejde, fordi jeg skal over om at vende arbejdet nu med en German short row. Og man kan se, at nu kommer jeg til at strikke hen over mit arbejde med den her pind, mens jeg vender. Og det er egentlig sådan, man fortsætter rundt, indtil man er færdig med vendepindene. Så er det stadig fortsættelse af, hvor man tager ud omkring skuldrene, og så kommer der nogle indtagninger på forstykkerne, men ellers er det faktisk sådan, vi strikker frem og tilbage hele vejen. Så jeg håber, det har givet en lille smule indblik i konstruktionen på Uma. At man lige kan se, hvad er det egentlig, der sker her i starten, og hvordan er det, man lige skal gribe det an, fordi den er faktisk rigtig sjov at strikke.